Til denne her video. I dag er det tirsdag, og der er 2 dage til juleaften, og vi har inviteret vores døtre hen bare lige kort til at hente en ekstra julegave, vi har købt til dem. Men det er sådan, at Simone er lige blevet student, og det skete, fordi regeringen valgte at aflyse alle eksamener, fordi der er så meget corona, så de bliver studenter nu, og så får de vist deres års eksamen. Jeg ved ikke, hvordan det hænger sammen, men i hvert fald er Simone blevet student. Og det skal selvfølgelig fejres, og Simone ved ikke, at vi har tænkt os at pynte op, lave lidt surprise for hende i dag, at vi har købt nogle ekstra gaver kun til hende, og hun skal da lige mærke, at vi fejrer, at hun er blevet student. Så se med på videoen, vi er ved at pynte huset op, og de kommer lige om lidt, og så knalder vi lige nogle bordbomber af, så de lige kan mærke, at vi lige skal fejre, at Simone er blevet student. Hvor går det, skat? Wow, hvad? Sikke et bord, jeg har lavet her. Bord, jeg har, Thomas, han siger, skat, du har det seriøst med at overdrive alt. Det er jo bare en lille fest, ikke? Det er jo ikke lidt lad der være fest, så lad der være fest. Ja. Er jeg ikke sjov, skat? Ja, du er sød, skat. Nej, men jeg synes da lige, Simone skulle mærke, at vi selvfølgelig er glade for, at hun er blevet student, og jeg er så stolt af hende. Selvfølgelig. Eller vi er stolte af hende, ikke? Så der er lige nogle ekstra gaver her til Simone. Og et lille sygt kort, og så har jeg købt en lille ekstra gave til vores 4 døtre. Ikke til børnebørn og sådan noget, det ved de godt, de har fået deres julegaver. Mm. Det her var meningen, at det var en ekstra julegave til vores voksne døtre, og den nåede ikke helt frem i tide. Så derfor så får de den i dag. Så hvis ikke alle får julegaver i dag, så ved I hvorfor, fordi den ikke lige nåede frem til juleaften. Grunden til Simone får ekstra gaver, hun bliver student, så fladet står her, og jeg håber lidt på at kunne surprise hende, Thomas. Jeg tror slet ikke, hun forventer, at der er flag og partyballoner og... Og serpentiner og... Ja, og jeg skal også ind og hente bordbomberne. Åh, oh, ja, selvfølgelig. Ej, vi skal da springe ind over hende, når hun kommer ind og sige tillykke. Ja. Og Thomas er ved at lave de der, hvor der står party. Jeg håber, jeg vender bogstaverne rigtigt, for så får du lov til at vende dem. Det er bare i orden. Og jeg har pyntet flag op i hele indkørselen, og allerede der tænker jeg, at hun bliver opmærksom på, hvorfor der er flag. Skal I bare se over, hvad der står på døren. Hurra, Simone er student. Og så vil hun nok tænke, ej, hvor er de søde. Der er flag alle vegne. Det håber jeg. Wow, det bliver flot. Det er, ja, det er fint. Vil du tage en sak til klip her? Det kan jeg tro. Og Sofia? Så er vi klar, og Thomas har lavet party i vinduet, og der er pebernødder, der er chips, der er nougat, der er småkager, der er romkugler, ja, der er lidt vin og bordbomber. Jeg er en lille smule nervøs nu, og håber virkelig, at Simone bliver glad, når hun ser det, vi har lavet, og ja. Vi kan jo desværre ikke være flere, end det vi er nu, fordi der er jo sådan, man helst anbefaler, at vi er 10. Vi er 10,5 i dag, vil jeg sige. 10,5 med Mason, men det går nok, fordi det er jo familien, vi plejer at se. Men man skal jo helst kun holde sig til 10 personer, og det prøver vi også på. Så derfor har jeg ikke lavet noget kæmpe surprise party. Bare sådan lidt lille for den nærmeste familie. Så skal vi ud om lidt og hente de der bordbomber, for jeg tror, det er Simone, der kommer nu. De er ude i gangen. Ja, hvis I gør klar med bordbomberne. Vi gør klar. Hvis du er sikker på, at det er Simone og Stine, der kommer nu? Det er. Hun er. Jeg kan se Stine, eller jeg kan se Simone derude. Så skynd dig ud og lad os starte op, Thomas. Ja, jeg kommer. Ja, jeg kommer. Skal vi surprise dem? Jeg håber, Simone bliver glad. De står, hvis jeg snakker med Hollywood på vejen. Bare gør jer klar.
Og det er Simone, der kigger. Nej, det er Stine, som også prøver ikke at føre den af på Stine. Ja, Stine går alene. Vi venter på Simone. Jeg tror, at Simone kommer nu. Og Martin. Nu kommer det. Så må jeg lige lukke døren igen, så hun kan se, hvad der står. Så, de kommer nu. Så, kom ind! Tillykke, Simone! Ej, hvor er det skønt! Ej, du må da ikke græde, Simone! Jo, det er til dig, skat! Ej, du må da ikke græde, skat! Åh, kom ind, du bliver så glad! Tillykke! Du bliver student! Åh, skat, du må ikke græde! Så er Simone blevet student! Hej, kom indenfor! Så må du ind og se bordet, Simone. Nå, du er da følsom i dag, Simone. Ja. Nå, ej, hvor er det fint. Hold da op. Ja, du bliver jo student. Det skal vi da fejre, Simone. Ej, hvor er I søde. Og vinen står klar her, Simone. Nå, hvor lækkert. Så er der party. Så er der party. Nå, jeg kunne godt. Er det ikke en blå hue, man er på? Jo. Så jeg tænkte, det der blå balloner. Jeg tror faktisk, at den, jeg har jo ikke købt nogen i år. I år, lyder som om jeg får den. Men jeg tror faktisk, den er grå, men den er nærmere blå end den røde. Ja, ja. Ej, hvor er I. Hvilken student skal du være næste år? Ja, yeah, det er da, vi er så stolte af dig, skat. Nå, tusind tak. Nå, ej, det er alt for meget, det her. Ej, vi skal købe en rigtig bordbombe der. Ja, vi skal have sådan et konfettirør. Nå, jeg vidste det. Nå, ej. Få sig fast. Jeg kan ikke lide det. Kom så. Ej, kom så. Der sker altså ikke noget med den der skærm. Kom så, Simone. Jeg kan ikke lide det. Ej, det er ikke noget. Ej, jeg vil. Ej. Det er ikke noget. Godt. Skal vi sætte os og få noget vin og skåle på, at Simone er blevet student? Nej, I har fået julegaver, ikke? Skal vi lige skåle for Simone og sige tillykke? Så blev du student. Tillykke, Simone. Vi er så stolte af dig. Flot, du blev student, skat. Har jeg sagt tillykke til Simone? Har du sagt tillykke til mig, Simone? Må jeg aldrig kigge efter den her? Har du flere? Ja, oppe i den krukke der. Hold lige, Sofie. Altså, det er jo ikke sødt juletræ. Det er Nadia, der kom med det, Nadia. Men det er sødt, for det er lidt buttet, ikke? Hold lige også prøve sådan en. Ja, selvfølgelig. Kan I lige give hold lige en af Thomas, så hun også kan prøve? Tak. Nå, værsgo, hold lige. Nå, mormor og morfar skrev også til mig i går. Nå, jeg skal også til, om du er blevet student. Skal du ned? Nå, men det kan jo være, at vores fire ældste døtre skal starte med deres lille ekstra julegave. Ja. Bare Nadia. Er det mere? Til mig så. De er ikke helt ens, vil jeg lige sige. Jeg håber ikke, nogen af jer er skuffet. Man kunne ikke få det helt ens. Det er sådan et eller andet symbol fra, da jeg var alene med jer. Ej, må jeg gætte? Jeg tror, jeg tør gætte. Det er Hotel Perlen. Nej, er det rigtigt? Jeg tænkte, det var firekløver, ja. Ja. Åh, hvor er det fint.
mig. Prøv at se dem, for jeg skal se, om det er vandet sød. Ej, de er så flotte. Og det er ægte. Så flot. Tak. Ja, kan I huske, at vi var sådan et firkløver, inden jeg mødte Thomas og fik ham af Sofia? Er det ikke ens? Nej, Michelles trøje er lidt anderledes. Michelle har lidt mere lys. De kunne ikke få lige se Michelle. Så flotte. Wow, men det er ægte. Ja. Tusind tak. Må jeg lige se dine, når det er? Må jeg lige se dine, Simone? Der er forskel på farverne, fordi de kunne ikke, de havde ikke fire ens. Nå, det skal ikke kunne zoome ind. Jo, der er forskel. Men det er i hvert fald ægte sølv. Det er den der, du skal ønske. Den er ægte, og jeg har... Så skulle man kysse den bagefter? Ja. Okay, jeg har altså fået med min afdøde søster, og jeg har givet så mange ønsker og sagt... Jamen, da jeg mødte Thomas, så sagde jeg, kære julemand, hvis du virkelig findes, så giv mig Thomas som mand. Og jeg blev gift med ham året efter. Man skal ikke sige det højt, hva'? Nej, du skal vise det og kysse ham på munden. Nej, jeg vil ikke give ham to ønsker. Ja. Det må du gerne. Og han er ægte, og det er sådan, at når du kigger ham ind i øjnene, så er det som om øjnene bevæger sig. Hvis du lige går ind og kigger ham, og det er rigtigt som om... Der er ikke nogen, der må høre, hvad jeg vidste. Nej, nej, vi kigger ikke på dig imens. Husk at slutte af med at kysse ham på munden. Nej, vi kigger ikke. Slet ikke. Kan I høre det? Nej. Nej, jeg kan godt høre det. Åh, det var sødt. Så nu sker det, Simone. Jeg føler ikke, at jeg kunne ramme ordentligt for hans næse. Så hold rigtig om ham og kysse ham. Det føles, at han selv åbner munden. Altså, Simone eller Stine giver ham det sygeste kys. Og krammer du ham også? Du har ikke nogen af herpes og kysser den dukke der. Nej, det er der ikke. Oh my god, det er jo ikke. Nå ja, jeg fik den jo af Linda, inden hun døde. Ja. Så det er jo der, er nok 10 år gammel, ikke? Hår, før hun døde, så sagde hun, er du sikker på, at du ønsker dig en julemand i julegave, Sanne? Og lige siden har jeg fundet ud af, at han kan opfylde ønsker. Jeg kan huske, vi talte om, at vores familiesymbol skulle være et fireklør. Jeg var stilken, og I var mine fire børn. Men nu ved jeg ikke, om man kan få en sekskløver. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Nå, Simone, du må hellere åbne lidt videre af dine gaver, men det er bare nogle små ting. Ja, ja. Vi kan bare skal starte med kortet. Nå, hvor sødt. Ja, det er så. Sagde jeg det? Nå. Skal Simone læse højt? Ja, det må jeg gerne. Okay. Kære smukke Simone, stort tillykke med, at du er blevet student. Vi er så stolte af dig. Knus fra mor Thomas med alle fire. Nå! Ej, det glemmer vi med hjem. Nå, det er for Sofia. Ja, det har hun lavet. Nå! Wow. Ej, hvor er hun altså kreativ. Ej, du lavede Simone. Ej, det tror jeg, der er. Simone er det. Ej. Og en ring. Ej. Sofia. Må jeg se den ring? Det er virkelig noget en diamantring, den der. Ej, jeg må også sige, det kan jeg tage. Hun er så god. Oh my god. Ej, jeg må lige ind og sige tak til hende bagefter. Simone. Simone vil sige tak til dig. Ej, tusind tak, skat. Hvor var det fint. Det er så sødt, Simone går så meget ved at lave gaver til andre, jeg synes simpelthen, det er så sødt. Sofia? Ja, Sofia. Ja. Nå, sagde Simone. Nå, undskyld, Sofia, jeg bytter altid rundt på jeres navn. Ja. Ah, nå, hvor er det fint. Det er jo bare nogle små ting, Simone. Ja, ja. Jeg skulle lige sige, at jeg synes, det var for cute, det her, du har på juletræet. Ja, det her bliver mig som. Ej, oh my god. Og de er god. Så cute. Ej, oh my god, skat. Og jeg kan altid pille noget af dem på juletræet i sin måde. Jeg bliver så glad. Ej, jeg er så glad. Jeg skulle jeg sad lige og tænkte, at de der sløjfer faktisk... Jamen, de er søde. De er så søde. Ej, ej, det er jeg virkelig glad for. Det var godt. Nå, ej, det er lækkert. Hold da op. Ja, det var virkelig svært i går, vi lige var handle, hvad vi skulle finde på. Nå, ej, men de er vildt gode. Ja. Tusind tak. Ja, det skulle være sådan en ret god shampoo og balsam. Ej, det er det vildt glad for. Sådan lidt frisøragtigt. Og først havde vi taget en anden, som var endnu dyrere end den der, og der var bare ikke noget i. Og så tænkte jeg, ej, siger du Thomas, dem der, og det er altså også for en frisør, det skulle være godt. Og der får hun altså meget mere for samme pris. Ej, det er jeg altså vildt glad for. Det er godt. Så er der både lidt til dig, Martin. Ja. Nej, men det er ikke løgn. Jeg har faktisk været løbet tør for noget derhjemme, men det er da vildt, at man så får sådan noget godt. Altså lækkert noget. Nå, det var godt. Ej, det er jeg glad for. Ja, den har også til mig. Ja. Ej, jeg er stadig lidt overrasket.
Ja, men det var også det, der var meningen. Vi håber så meget, du var glad, fordi ja, vi vidste ikke sådan... Ej, men det var så sødt. Jeg synes, du skulle da altså... Fordi hvornår skulle vi ellers nå at fejre dig? Jeg tror aldrig, jeg er blevet sådan overrasket før. Faktisk. Nej, og hvis ikke der var corona, så kunne man jo godt bare imitere alle mulige, ikke også? Jo. Men jeg prøver lige at holde det lidt nede. Jamen, vi havde selv snakket om, om vi måske skulle have holdt noget med sig til mig. Ej, jeg tror bare sådan med corona og til sådan januar. Det går ikke. Ja, det går nemlig. Så vi snakkede om, når de engang åbnede op, så, ja. Så ville vi tog til sushi bare. Ja, ja. Og så bare hygge os. Ja, ja. Det var godt kommet sådan at betale. Ej, det er da alt for meget. Det var virkelig svært, man skulle finde på, ikke? Nå, men det er da alt for meget. Ej. Det skal vi småse i. Lidt chokolade. Ej, tusind tak. Ej, det var altså så let. Det var bare nogle smågaver, Simone. Det var så let. Det havde I slet ikke forstået. Det var bare nogle små smæk. Jeg kommer lige krammer jer. Lille ekstra gave til Simone. Du skal lige optage mig og gå efter mig nu. Er du klar til det? Simone, jeg har en lille ekstra gave til dig. Ja. Og hvad er det, hun klipper ned? Hvad klipper du ned? Ej, nu skal du altså få sløjfe, du. Ej, mor, det skal du da ikke. Woohoo! Oh my god. Ej, hvor er du sød, mor. Ej, mor. Men vi har kommet så. Ej, det er så alt for meget. Det er ligesom, at du har vundet i lot. Ja. Ej, jeg ved, du elsker, så har du på en lille og en stor. Du kan se, jeg har min her. Ej, jeg synes, det er så cute. Ej, det er så alt for meget. Ej, tusind tak. Ja. Du vil da ikke lære surprise. Ej, jeg sidder lige og ser fars fede juleferie. Det er jo en klassiker. Mason, kom over til mormor. Hva? Jeg kan simpelthen ikke lide den næse. Det kunne I heller ikke, det var små. Jeg skal ikke noget igen. Det var en fra min bedstemor. Jeg siger det. Mason. Kom med her. Hvad skulle den det? Jamen, ingen børn kan lide den nisse. Ej, nu er der altså ved at tage hunden, den er skalle. Vil du have til Eddie? Ej, det er der skalle, det er Eddie. Ej, du var ikke. Den er altså også 50 år gammel. Nej, det er mammas. Det er mammas. Hvad er det? Skal mamma åbne døren? I skal lige lade Mason være med. Hvad laver I? Nå, Mason vil altså rigtig gerne være med til at lave hul. Kan vi laver cool. Vi laver noget hemmeligt, så jeg ikke vil vide. Hvad er det for noget hemmeligt? Det er mor for børn. Men må Mason ikke godt være med, han siger? Det er altid koldt og der, når der sover vores babydukke. Åh, men han kan være faren i lejen, ikke? Jeg er Lisa Sofia, og jeg er moren. Og han bliver også så ked, at han står og kigger ud for en døren, Holly. Så kan han være storebror. Ja, god idé. Ikke, Mason? Så er I gået med kuglen, så leger alle tre. Nu tror jeg lige, vi slutter af her fra i dag, hvor vi har fået fejret Simone. Og lige nu sidder vi som sagt og slapper af med lidt julefilm, og børnene er utrolig stille. Sidder du og prutter, Simone? Martin, prutter du på videoen? Nej, desværre. Han kunne ikke. Jeg kunne ikke. Men tusind tak, fordi I så med, og det var så dejligt at fejre Simone i dag, som blev student. Det er nogle gange tillykke. Tak, fordi I så med. Husk at abonnere. Tak, fordi I så med.